Jeg synes, vi lige skal se, når de bliver fodret. Kuglerne her. Det er røde myggelarver. Jeg har givet dem en her til morgen, og nu får de så en her igen til eftermiddag. Den er næsten ved at være væk nu. Det har taget, ja, knap 2 minutter. Så er den væk, sådan en brik. Der er en lille slat tilbage derovre nu. Fantastisk. De begynder at opføre sig mere, som jeg egentlig forventer, hvor de går og undersøger tingene, og er knap så stressede. Det er faktisk rigtig fint. Så det ender nok med, at det bliver helt godt. Det var alt for kuglefiskens nye habitat. Hej hej.